Hvis du har fulgt alle trin i opsætningsguiden, er du nu klar til at lægge de første skemaer i Docendo. Start med at klikke på en given klasse via menuen i venstre side. Her vælger vi første A, som allerede har fået lagt pauser ind i skemaet ved hjælp af fletteskemaet. For en klasse skemabrikker gælder det, at du kan sætte standardundervisere og eventuelle standardlokaler på, så de altid følger med, når brikkerne lægges i skemaet. For at gøre dette, skal du klikke på faget, og du kan nu sætte en eller flere undervisere eller lokaler på brikken. Skriv eventuelt første bogstav på personen eller lokalet, du vil tilføje. Du kan også redigere standardlængden på faget, hvis din skoles klassetimer f.eks. varer 45 minutter. Du har også mulighed for at redigere antallet af timer, klassen skal have i skoleåret. Klik på Opdater brik, når du har lavet dine ændringer. Når du har gjort dette for alle klassens fag, er du klar til at skemalægge. Du kan hurtigt tjekke, om du har koblet underviser eller lokaler på brikkerne, angivet med de små bruger- eller lokale ikoner. Når du trækker en brik ind i skemaet, kan du se, at indstillingerne følger med. Her har vi for eksempel sat Line på som standardunderviser i dansk med en varighed på 45 minutter. Varigheden kan justeres ved at trække brikken kortere eller længere, eller du kan klikke på brikken og indtaste varigheden. I denne oversigt kan du desuden lave ændringer for brikken på den specifikke dag i den specifikke uge. Vi prøver her at lægge matematik ind i klassens skema, hvor underviseren Jesper er tilknyttet. I det vi løfter brikken, kan vi se en del skemaskygger. Skemaskyggerne viser, hvor Jesper i forvejen er optaget, altså skemalagt i en anden klasse eller optaget møder eller lignende. På denne måde kan du altid se med det samme, hvor underviseren er ledig uden at forlade skemaet. Funktionen gælder også for lokaler. Når du er færdig med at lægge klasseskema, kan du kopiere skemaet fra den aktuelle uge og ud på hele skoleåret eller en række specifikke uger. Kopiering vil tage højde for de indstillinger, du tidligere har angivet i fagplaneren.